Jeg er 72 år gammel. Jeg har 2,8 millioner kroner på banken, og jeg ville givet hver eneste en af dem for 5 minutter til med en mand, jeg ikke snakkede med på 6 år. Min far døde i en storm uden for Lofoten, mens jeg var på Statfjord-platformen. Jeg kom ikke til begravelsen. Ikke fordi jeg ikke kunne. Fordi jeg valgte at ikke gøre det. Det er en forskel. En forskel, som holder mig vågen hver eneste nat i 10 år nu. De siger, at penge ikke køber lykke. De tager fejl. Penge køber akkurat nok til at ødelægge alt andet. Lad mig fortælle dig, hvordan. Jeg hedder Knud Olav Johansen. Jeg voksede op i Henningsvær, Lofoten. 8 generationer fiskere. Bedstefaren min druknede i 58. Onkelen mistede beinet i 65. Min far Olav fiskede torsk 9 måneder i året. Hænderne permanent røde af kulde. Lugten af fisk, som aldrig forlod ham. Jeg skulle fortsætte traditionen. Det var forventet liksom. Men jeg hatede det. Hatede kulden, som gjorde det vondt i benene. Hatede fattigdommen. Poteter hver dag. Skolen, som stinkte, når fisket var godt. Far, som kom hjem for udmattet til åsnakke. 1916. Jeg var 16 år. Radioen annoncerede, at de havde fundet olie. Ekofiskfeltet. Far spyttede, da han hørte det. Oljerige Norge vil blive lade Norge, sagde han. Jeg var ikke enig. Jeg så noget andet. En vej ud. Maj 1980. Jeg var 18 år. Tog færgen fra Lofoten til Stavanger med 2.000 kroner i lomma. 3 års sparing. Far nægtede os i farvel. Mor gråt ved havna. Sidste far sagde til mig, dagen før jeg drog, du svigter havet, som gav os alt. Jeg svarede tilbage. Havet gav dig fattigdom, jeg vil nå mere. Han snudde ryggen til. Jeg drog ligevel. Ekofisk-platformen. Første dag kunne jeg ikke tro det. Støjen. Turbiner, som gik 24/7 over 100 decibel. Lugten af diesel og fedt. Havet 20 meter under. Helikopter eneste vej på eller af. Men pengene. 12.000 kroner i måneden. 3 gange det far tjente på fiske. Jeg jobbede 12 timers skift. 14 dage offshore, 14 dage på land. Bære udstyr, 30-50 kilo. Vaske. Male. Grundlæggende vedligehold. Arbejdet ødelagde kroppen din, men lønner. Lønner føltes som magt, jeg aldrig havde haft. Første gang i livet mit spiste jeg kød hver eneste dag. 1982. Mødte Ingrid på en bar i Stavanger. Sygeplejer. Vi giftede os 6 måneder senere. 78 blev Lars født. Jeg var offshore. Gik glip af fødslen. 80 blev Marit født. Jeg var på land. Eneste fødsel, jeg nogensinde så. Jeg troede, jeg gjorde det rigtigt. Forsørge. At være en god far betydede at sørge for, at de havde det, jeg aldrig havde. Penge. Tryghed. En fremtid. Men 14 dage offshore, 14 dage på land. Det var rytmen. 2 dage for at komme se et og udmattelse. 3-7 prøve at være til stede. Dag 8-12 drikke med offshore-kolleger. De eneste menneskene, som forstod. Dag 13-14 mentalt forberedt set på at dra igen. Varselskilter jeg ignorerede. Lars, 7 år gammel, spurgte mig engang. Når skal du bo med os, far? Marit, 6 år, kaldte onkelen min pappa ved en fejl. Ingrid sluttede at gråte, når jeg drog til rækken. Det var værre end gråt. Far og jeg. Vi snakkede kanskje 2 gange i året. Jul. Sommer. Samtalene altid anstrengte. Han spurgte om fiske. Jeg vidste ingenting om fiske længere. Jeg snakkede om penge. Han foragtede penge. 1995. Jeg tilbød at købe ham en ny båd. Bedre udstyr. Han nægtede. Jeg vil ikke dine blodpenge, sagde han. 98. Ingrid bad om skilsmisse. 16 års ægteskab. Hendes sidste ord til mig. Du valgte platformen. Du får leve med platformen. Hun havde ret. Jeg flyttede til en lejlighed i Stavanger. Alene. Fortsatte at jobbe offshore. Fortalte mig selv, at jeg bygde noget. Sikret fremtiden. Bare nogle få år til. Der skulle jeg slutte. Der skulle jeg fikse ting. Årene fortsatte at passere. Broren min Bjørn. Han blev i Lofoten. Blev fisker som far. Gjorde det modsatte valget fra mig. Fattig, men med identiteten intakt. Vi snakkede knapt. Når vi gjorde det, kunne jeg føle dommen hans. Forræderen, som forlod traditionen for oliepenge. Jul 2009. Sidste gang jeg så min far, han var sydiger. Fisket fortsat. Kroppen helt ødelagt. Vi havde middag i familiehuset. Gammelt træbord. Det samme fra barndommen min. Han sagde, Norge sælger sjælen sin for olie. Om 5-10 år, hvad har vi igen? Jeg var fuld. Jeg spræt. Vi har penge. Vi har velfærd. Du døde fattig og stolt. Jeg lever rig og fri.
Han stirrede på mig. Lang stilhed. Norsk stilhed. Den typen, som knuser dig. Så sagde han, vældig stille. Du er ikke fri. Du er slave af penge. Og du er allerede død. Du bare ved det ikke endnu. Han spyttede på gulvet. Gik ud. Vi snakkede aldrig direkte igen. 6 år med tavshed. Mor ringte en gang i måneden. Jeg spurgte om far. Hun svarede vagt. Jeg vurderede at bede om undskyldning 1000 gange. Gjorde det aldrig. Stolthed på begge sider. Far ventede på, at jeg skulle bede om tilgivelse. Jeg ventede på, at han skulle forstå. Mars 2015. Jeg var på dag 20 efter ved 28 dagers skift. Statfjordplatformen. Mor ringte. Storm uden for Lofoten. Fars båd kantret. Kroppen fundet 3 dage senere. Jeg stod i korridoren. Telefonen i hånden. Tænkte i 4 timer. Kontrakten sagde, dra tidlig, betal en båd på 180.000 kroner. 6 måneders løn. Og aldrig job offshore igen. Jeg regnede. Jeg tænkte på pengene. Og jeg blev på platformen. Fuldførte skiftet mit. Fik betalt. Gik glip af begravelsen. Broren min Bjørn ringte dagen efter. Du er død for os også. Jeg fortalte mig selv, at det var pengene. Boden. Kontrakten. Men det var en løgn. Sandheden, jeg ikke kunne møde på 10 år. Jeg blev, fordi jeg var livred. Livred for at se, hvad jeg havde mistet. Livred for, at far kunne have haft ret hele tiden. Platformen var en undskyldning. Den virkelige grunden var fejhed. Pensioner som 6 tito. Offshore-reguleringer. 45.000 kroner i måneden i pension. Lejligheden nedbetalt. 2,8 millioner i sparing. 35 år med arbejde. Jeg havde vundet, ikke sandt? Bygget rigdom. Sikret fremtiden. Bortset fra, at jeg ikke havde nogen at dele den med. Lars ringte hver anden måned. Skype. Høflig. Distanceret. Marit ringte en gang i måneden. Besøg 2 gange i året. Altid på caféer. Neutralt territorium. Aldrig hjemmet mit. Broren min blokerede mig på alt. Jeg boede alene i 27 år. Udviklet søvnløshed. 4, kanskje 5 timer om natten. Vågnede altid 2:30 om morgenen. Timen far døde i havet. Skjelving i hænderne fra år med drikking. 18 måneder ædru nå. Skjelvingen blev. Januar 2024. Konvolut i posten. Advokat i Lofoten. Fars ejendom fortsat ikke gjort krav på. Jeg havde arvet halvparten. Bjørn den andre halvparten. Frist. 31. december 2024. Efter det går huset til kommunen. Jeg sat i lejligheden min. Hænderne skalv så hardt, at jeg knapt kunne holde papiret. Huset lugtede gammel byråkrati. Som papirerne de sendte i 2015, som fortalte, at far havde død. Jeg lagde ikke mærke til, at jeg gråt før tårerne traf brevet. Ringte vennen min Terje. Eneste vennen jeg havde. Jobbede også offshore. Også skilt. Også alkoholiker i bedring. Jeg sagde, jeg må tilbage til Lofoten. Han spurgte hvorfor. 1 og 10 år. Hvorfor nå? Jeg sagde huset. De vil tage huset. Lang pause. Så. Er det huset, du vil have, eller er det noget andet? Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle svare. Februar. Midt på natten. 2015. Kunne ikke sove. Lavede te. Ikke øl. 18 måneder ædru. Tog op telefonen. Ringte Bjørn. Første gang på 5 år. Ringte 8 gange. Han svarede. Hvem fan? Det er mig. Knud. Stilhed. 15 sekunder, som føltes som 15 år. Hvad vil du? Jeg fik brev om huset. Vi må. Jeg ved. Jeg fik samme brev. Kanskje jeg kan komme til Lofoten. Og vi kan. Du kan komme, når du vil. Huset er dit også. Men jeg vil ikke se dig. Bjørn, du kom ikke til fars begravelse. Du kom ikke til mors begravelse før sidste minut. Hvad vil du nå? Tilgivelse? Halsen min lukkede se. Kunne ikke snakke. Far ventede på dig til sidste dag. Han sagde altid, Knud kommer. Han bare trænger tid. Han døde fortsat venter. Linjen blev død. Jeg satte og holdt telefonen i 20 minutter. Hånden skalv. Gik på badet. Kastede op. Ingenting i magen. Bare angst. Så i spejlet. Så en gammel mand, jeg ikke kendte igen. April. Midt på natten igen. Søvnløshed. Gik ned til bygningens kælder. Æsker, jeg ikke havde rørt på år. Fandt en mærket Lofoten. Far i mors håndskrift. Åbnede den. Lugten af gammelt salt. Muk. Hav. Fars fiskegarn. Håndlaget. 40 år gammelt. Lugtede fortsat som havet. Hans fiskedagbog. 1975 til 2015. Daglige opføringer i hans håndskrift. Billeder. Far ung. Mig som barn på båden hans. Familien, da vi var lykkelige. Og et brev. Aldrig sendt.
Dater 2013. Jeg læste det med lommelygte i en kald kælder 3:00 om morgenen. Knut. Jeg var for stolt til at sige det, mens jeg kunne. Du havde ret om nogen ting. Havet gav mig ingenting andet end kalde hænder. Men det var vort liv. 7 generationer. Jeg ville, at du skulle vælge det, fordi det betød noget, ikke fordi det gav penge. Du valgte anderledes. Jeg var sent. Men jeg ventede altid. Jeg tilgiver dig selv, om jeg aldrig sagde det. Jeg håber, du en dag tilgiver dig selv. Far. Skrevet 2 år før han døde. Aldrig sendt. Jeg læste det 3 gange. Hænderne mine sluttede at skælve. De blev helt stille. Lammet. Tok op fars garn. Prøvede at folde det ud. Hænderne begyndte at skælve så voldsomt, at jeg slap det. Sat på det kalde betongulvet. 2:30 om morgenen. Fugtig kælder. Lugten af havet i en pappeske. For første gang på 10 år siden far døde, gråd jeg. Virkelig gråt. Ikke stille tårer. Jeg hulkede. Kroppen skalv. Lyden, som kom ud af mig, var dyrisk. Primitiv. Noget, jeg havde holdt inde i et 10 år, som brød ud på en gang. Gråt til 4. Sluttet, fordi jeg ikke havde flere tårer igen. Tok brevet. Brættet det. Lad det i lomma. Det bor der nu. Juni. Norsk Oliemuseum. Stavanger. Jeg er frivillig der 3 gange i ugen. Fører turister. Snakker aldrig om mig selv. Ny udstilling åbnet. Menneskelige kostnader ved olierushet. Statistik på væggen. Skilsmisseandel. 60% for offshore-arbejdere. Alkoholisme. 40%. Selvmord. 3 gange national gennemsnittet. Forældrefremmedgjøring. 78% rapporterer tab af vigtige år med barn. Stort billede. Offshore-arbejdere i helikopter. Lille barn, som gråter ved havna. Jeg holdt en omvisning. 15 personer. Ung norsk kvinde, kanskje Chueto, rak op hånden. Du jobbede på Reger, ikke sandt? Hvor længe? 35 år. 1980 til 2015. Var det værd det? Jeg stoppede. Vi bygde Norges rigdom. Oljefondet, velfærden. Hun afbrød mig. Jeg spurgte ikke om Norge. Jeg spurgte om dig. Var det værd det for dig? Stilhed. 15 personer, som stirrede. Vi gjorde det, vi troede var rigtigt på den tiden. Min generation må takle klimakrisen fra olien der pumpet. Og der fik ikke engang lykke af det. Bare penge og... Hun pegte på statistikken. Dette. Jeg følte væggene lukke se, som de små kvartererne på platformen. Ingen luft. Jeg trænger. Undskyld mig. Gik. Toilettet. Sat på gulvet. Panikanfald. 15 minutter. Hjertet bankede så hardt, at jeg følte det i tiningene. Kollega bankede på. Jeg gik hjem. Sendte e-post om opsigelse. Aldrig gik tilbage til museet. Juli. Jeg kørte til Lofoten. 26 timer. Kunne ikke tage færgen. Panikanfald rundt på der nå. Ironien. 35 år på en platform midt i havet. Nå kan ikke gå på en færge. Ankom huset. Rød træstruktur. 120 år gammelt. Flagende maling. Udsigt over havet. Det samme havet som tok far. Det samme havet som matede 7 generationer. Døren låst. Brugte nøglen advokaten sendte. Inde urørt siden mor døde i 2019. Bjørn havde ikke ændret noget. Køkkenet, hvor vi spiste. Fars stol ved bordet. Ingen sat der nogensinde efter han døde. Lugten af muk og salt og alder. Billeder på væggene. 7 generationer. Garnet hængende. Traditionen siger, at ældste søn hænger farens garn. Jeg gjorde det aldrig. Det sat i kælderen min i Stavanger i 10 år. Mit gamle rum. Urørt. Barneseng. Skolebøger. Plakater af en fiskebåd. Gik ud på verandaen. 1800. Midnatssol i juli i Arktis. Gyldent lys på vandet. Intet mørke. Jeg ringte Marit. Hun svarede ikke. Lad ikke en melding. Marit. Jeg er i Lofoten. I huset. Jeg ser havet nå. Det samme havet, som tok bestefaren din. Det samme havet, som gav os alt i 7 generationer. Far sagde altid, havet tager alt til slut. Jeg troede, han mente fisken, eller bådene, eller livet. Men han mente, at livet tager alt, vi ikke holder fast i. Jeg holdt fast i penge. Jeg slap takket på alt andet. Og nu har jeg ingenting. Jeg kan ikke fikse dette. Jeg kan ikke ændre, at jeg ikke kom til begravelsen. Jeg kan ikke sige undskyld til far. Men jeg kan sige det til dig. Jeg beklager. For hver fødselsdag, jeg savnede. For hver gang du trængte mig, og jeg var på platformen. For at du måtte lære, at penge ikke erstatter en far, som er til stede. Jeg ved ikke, om du kan tilgive mig. Jeg fortjener det ikke. Men jeg vil, at du skal vide, jeg gjorde fejl.
Ikke komplicerede valg. Ikke vanskelige tider. Fejl. Jeg valgte galt. Og hvis når jeg dør, ikke gør hvad jeg gjorde. Ikke vent til det er for sent. Sig til folk du elsker dem, mens de kan høre det. Jeg elsker dig. Jeg elskede far, selvom jeg aldrig sagde det. Havet tager alt til slut. Men bare hvis vi lader det. Sat på verandaen til midnat. Fortsat lyst ude. Gyldent på vandet. Tog ud fars brev fra lomma. Læste det igen. Jeg tilgiver dig. Jeg håber du en dag tilgiver dig selv. Snakket højt. Ingen der udenom måkene. Jeg tilgiver mig ikke, far. Men jeg skal prøve at være bedre for de, som fortsat er her. Sov i huset. Første gang på 40 år. 6 måneder senere. Januar 2025. Jeg lever anderledes nu. 2 uger i måneden i Stavanger. 2 uger i Lofoten. Tvang mig selv til at tage færgen. Mediciner for angst. Men jeg går. Huset. Jeg fikser det. Maler vinduerne. Traditionelt rødt. Lærer at reparere fars garn. En 80-årig gammel fisker, som hedder Erik, lærer mig. Hænderne mine skalver fortsat. Knudene er fejl. Men Erik er tålmodig. Du lærer. Det er det, som betyder noget, siger han. Jeg kommer ikke til at fiske. For sent for det. Ikke pointet uanset. Men jeg vil forstå, hvad far gjorde. 7 generationer med kundskab. Kan ikke lade det dø helt. Marit og jeg. Vi snakker hver uge nu. Videosamtaler. Hun kommer til Lofoten til sommeren med Thea, mit barnebarn. Første gang. Forholdet fortsat skørt, men vokser. Hver samtale nu afslutter jeg med, jeg elsker dig. Siger det hver gang. Kan ikke risikere at ikke sige det. Lars. Fortsat distanceret. Men han sagde ja til middag i marts. Lille skridt. Bedre end ingenting. Bjørn. Vi snakker ikke. Men jeg skriver brev. Sender dem ikke. Han ved, at jeg er i Lofoten 2 uger i måneden. Har ikke kastet mig ud. Små tegn. Han lader ved døren min. Anonymt, men åbenbart. Jeg fiksede garnet hans. Anonymt, men åbenbart. Norsk maskulin kommunikation. Stilhed med mening. Jeg er 72 år gammel. Jeg har diabetes. Dårlige knær. Kanskje 5 år igen, hvis jeg er heldig. Skylden har ikke forsvundet. Jeg tror ikke, den nogensinde vil. Nogen fejl kan du ikke fikse. Du kan bare leve med dem anderledes. Fars garn. Jeg hængte det på væggen i Lofoten. Genoprettede traditionen. Underlagede jeg en plaket. Olav Johansen, 1936-2015. 7. generation fisker. Havet tog ham, men han lever her. Mor fortalte mig noget, før hun døde. Sygehuset. 2 dage før slutten. Hun var Otito. Tynd som et skelet af kræft. Men øjnene. Fortsat skarpe. Hun sagde. Knut, havet tog faren din. Men du tog dig selv. Det er forskellen. Havet havde ikke valg. Du havde. Hun stoppede. Kæmpede for at puste. Du kom ikke til begravelsen, fordi du var red. Red for at se, hvad du havde mistet. Red for, at far havde ret. Sig sandheden til dig selv. Det er det eneste, som kan redde dig nu. Hun havde ret. Jeg blev på den platformen i marts 2015 ikke på grund af penge. Jeg blev, fordi jeg var livred for at møde, hvad jeg havde gjort. 35 år med at vælge platformen over alt andet. Pengene var bare en undskyldning. Frygt var sandheden. Havet tager alt til slut. Far så det hele livet. Jeg troede, det var defaitistisk. Resignation. En undskyldning for fattigdom. Men han snakkede ikke om at give op. Han advarede mig. Alt vi værdsætter vil blive testet. Havet, livet, tiden, døden. Til slut tester alt. Det eneste, som overlever, er det, vi vælger at beskytte. Far valgte at beskytte tradition, familie, identitet. Døde fattig, men med sjælen intakt. Jeg valgte at beskytte penge. Fik pengene. Mistede alt andet. Havet tog ikke familien min. Jeg lod dem drive bort, mens jeg holdt fast i lommebogen. Jeg kan ikke fikse fortiden. Far er død. 10 år borte. Tiden for undskyldninger er over. Men barn af mine lever. Barnebarnet mit lever. Det er ikke for sent for dem. Ikke for sent at vælge anderledes nu. Hvis du ser på dette, og du har nogen, du trænger at ringe. Nogen, du skylder en undskyldning. Nogen, du aldrig har sagt, jeg elsker dig til. Ikke vent. Jeg ventede. Og nu har jeg alt pengene kan købe, og ingenting pengene kunne redde. Tag samtalen. Ha' samtalen. Bed om tilgivelse, mens de fortsat kan høre dig. Havet tager alt til slut. Men bare hvis vi lader det.